Og nu skal vi lære jer at danse wienervals. Jeg skal præsentere jer for min partner, Søs Freddy Petersen. Allerførst starter vi med at vise jer et kompliment. Et kompliment hører de fleste stildanse til, og i hvert fald til en wienervals. Herren står med fødderne samlet, damen ligeså. Damen skal nu danse ind foran herren, og det gør hun med sin venstre fod ind foran herren, sin højre fod ud til siden, og så sætter hun sin venstre fod lige om bagved. Og det ser således ud her. 1, 2, 3. Damen nejer, og herren bukker. Herfra går vi så ind i dansestillingen, og det er damen, der går forlæns ind til herren. Herrens venstre arm er nu løftet ud til siden, og i hans venstre hånd lægger damen nu sin højre hånd. Hans højre arm er løftet ud til siden, og han holder med sin højre hånd på damens venstre skulderblad. Og damens venstre hånd ligger på herrens højre overarm. Selve wienervalsen, den består i princippet af en drejning til højre og af en drejning til venstre. Og så har man det, man kalder et skiftetrin mellem disse to drejninger. For at få det hele til at passe sammen i det, man kalder for et tema, så er det 4 drejninger til højre, et skiftetrin, 3 drejninger til venstre, et skiftetrin, og så kan man begynde dansen forfra. Men inden vi kommer så langt i det hele taget til at begynde at dreje, som wienervalsen jo handler om, det er jo nemlig denne roterende bevægelse hele tiden, der er selve sjælen i en wienervals. Inden vi når så langt, så skal I lære at danse selve valsetrinene. Og til det formål, så bruger vi